Hvorfor vil du ikke spørge LOC her i musikquizzen på B3, hvor vi skal til at finde Danmarks største Volbeat-ekspert. Vi har to billetter til Volbeat i Parken den 26. august for længst udsolgt koncert. Jeg skal lige høre en gang, Emil. Har du billetter til den koncert? Ja, det har jeg. Du har allerede købt? Ja, jeg har en i forvejen. Jamen, ved du hvad, så smider vi det to ekstra oven i puljen til dig. Åh, hvor fedt. Hvor fedt. Hvis du altså kan svare på mine 10 spørgsmål om Volbeat, ikke? Ja, vil jeg i hvert fald godt forsøge. Ja. Hvad er dig og Volbeat? Hvad er det for en størrelse? Jamen, det er faktisk en størrelse. Jamen, det er en størrelse, man ikke kan tro. Altså, Volbeat har ramt mig, siden de hed Dominus, og skiftede navn til Volbeat. Og så lige siden har jeg hørt deres plade, lige siden jeg fik deres første album fra 2005. Og så har jeg købt alle deres plader lige siden. Ja. Og har været til mange koncerter, og sidste år var jeg til 2 koncerter med dem. En på Tinderbox, og så en op i Herning. Ja. Så. Og hvordan er de live? Jamen, de er fantastisk live. De er gode til at få deres publikum med, og man kan se, at de elsker publikum, og det er en skønt at se, at det er virkelig et band, der gør rigtig mange ting for deres fans. Det er dejligt. Og skal vi ikke, Emil, spille den kommentar direkte over til dit yndlings Volbeat-nummer? Jo, det kan vi godt. Fordi det er? Det er Fangs. Ja, som er hvad for en sang? Som er en sang, der er skrevet til alle de fans, der har støttet Volbeat og har gjort Volbeat til det, de er i dag. Volbeat ville ikke have været det, de var i dag, hvis det ikke var for deres fantastiske fans, der støtter dem i tykt og tyndt. Om de så spiller i USA, eller om de spiller i Norge, Sverige, Schweiz, eller hvor de er henne. Så har de deres fans i ryggen, og så kommer de hele vejen fra Danmark eller fra Norge og ser dem i Spanien, eller de ser dem i USA. Mm. Og jeg synes, det er så fantastisk, at man kan støtte fans så meget, som man har støttet Volbeat. Så Thanks er din yndlingssang. Emil, du er 25 år. Ja. Vi skal jo sende dig en tur i parken måske. Ja, det skal du i forvejen, men så skal du tage 2 gode venner med. Det vil være dejligt. Hvis du kan svare rigtigt på mine spørgsmål. Vi starter med 10 sekunder. Det der er din opgave er at fortælle mig, hvad det er for et nummer og hvad for et album, den er fra. Ja. Og er en af de 2 oplysninger forkerte, så åbner vi telefonerne på 73x20 og lader en anden komme til fad. Det er jorden. Er det en aftale? Det er det i hvert fald, jeg kan prøve. Jamen, så lad os da komme i gang. Volbeat ekspertquizzen. Vi starter med 10 sekunder. Giv mig titlen på sangen og titlen på albummet. Første spørgsmål kommer her. Det er den, de har lavet med Johan Olsen. Det er... Maybelline. Nej, det er ikke. Det er Volbeat med, og Johan Olsen med... Den fejler jeg på hver gang, den der. Skal vi lige starte 10 sekunder? Jeg skal lige prøve igen. Det er rigtigt det med Johan Olsen. Hvad hedder nummeret, og hvad hedder albummet? Det er... Emil? Ja? Det er den knap, vi kommer til at trykke på, og så må vi ønske dig en rigtig god koncert den 26. august. Det er jo den. Tak for det. I Parken København. Du skal derover alligevel, så det er dejligt at vide. Det skal jeg i hvert fald. Det er godt. Vi tager den næste lytter med på linjen. Hej, Dennis. Goddag her. Nå, Dennis, skal vi lige tage lydbiden en gang til, og så fortæller du mig, hvad det er for et nummer, og hvad det er for en sang, der taler om. Det er jo den nemmeste af de 10 spørgsmål, så lad os komme godt i gang med lydbiden. Den lyder sådan her. Hvad hedder den? Det er Gratis Tale. Ja. Jeg ved ikke, den var på Outlaw Gentleman. Okay. Er det forkert? Ja, det er forkert, Dennis. Ja, satans. Nå, okay. Nå. Jamen, Dennis, så vil jeg også ønske dig en rigtig god søndag. Hej med dig. Nå, vi er i gang med at prøve at finde Danmarks største Volbeat-ekspert. Lad mig bare sige, det er en svær start, vi er kommet ud i. 73x20, hvis du kan høre, hvad det er for en sang, der er tale om. Og også ved, hvad det er for et album, som den er fra. Det kan være, vi lige skal tage lydbiden en gang til. Hvis du har et godt bud, så ringer du til mig på 73x20. Vi tager lige lydbiden her en gang. Det er de her 10 sekunder. Fortæl mig, hvad sangen hedder, hvad albumet hedder. Sådan, det er lydbiden. Det er den nemmeste af alle spørgsmålene, så vi burde have nogen med på linjen, som er eksperter i det her. Vi spiller altså om 2 billetter til Volbeat i København den 26. august. Hej, Camilla. Hej. Skal du ikke fortælle mig, hvad det var for et nummer?
Jo, det var The Gardens Tale fra albumet Rock the Rebel, Metal the Rebel. Ja, tak. Nå, Camilla, det var dejligt, at du lige ringede ind og kunne klare det første spørgsmål, som tilsyneladende voldte en lille smule problemer. Ja. Er du klar på det næste spørgsmål? Det er 9 sekunder. Ja. Og ligesom med det første, jeg skal bruge titlen på sangen og også titlen på albumet. Kom her. Saturday, I love you like gold. Not like... Hvad siger du til den? Er det Maybelline i hofteholder fra Guitar Gangster fra Cadillac Blood? Det er fuldstændig rigtigt. Maybelline og Hofte Holder, som de synger lige der. Det er fuldstændig rigtigt, Camilla. Vi tager den næste. Vi er nede på 8 sekunder. Og klar på den? Camilla? Camilla? Ja? Er du klar på den næste? Jeg er klar. Kommer her. Hvad hedder den? Den er jeg i tvivl om. Den er jeg ikke sikker på, jeg kan. Skal vi give dig 10 sekunder, eller så åbner vi telefonerne på 73x20? Ja, det vil være fint. Det er 10 sekunder, jeg har startet. Camilla? Ja. Vi skal ønske dig en rigtig god fortsat tur ude i sommer-Danmark. Tak skal du have. Hej med dig. Hej. Så siger vi hej til Anders, som vi gerne skulle have med på linjen, ikke? Hej, Anders. Goddag, goddag. Hvor har vi dig henne? Jamen, vi befinder os i en lille hårde, syd for Køge. Ja, og har du, skal vi lige høre lydbiden en gang til? Og så kan du lige fortælle mig, hvad det er for et nummer, og hvilket album den er fra, ikke? Ja. Det er 8 sekunder. Kommer her. Tak skal du have. Hvad siger du til det? Ja, den er, jeg er lidt i tvivl om det, men er det Black Rose fra Attila Dilland, der er spooky? Nej, det er det ikke. Ja. Det er fuldstændig rigtigt. Lad os, jeg tror også, vi har Søren med på linjen. Er det ikke rigtigt? Hej, Søren. Det er korrekt. Har du et bud på det? Det er A Warrior's Call. Ja, fra? Outlaw and Gentleman. A Warrior's Call er fuldstændig rigtigt. Albummet? Og albummet. Det er... Så er det Guitar Gangsters. Det kan jeg ikke lide, den måde, du siger det på. Nej, hvis du lige får 10 beyond sekunder... Beyond Hell, Above Heaven. Er det dit endelige bud? Det er min endelige bud. Ja, yeah, tak. Og Søren, hvad er det specielt ved den her sang? Jamen det er, at den er skrevet til Mikkel Kessler, hans indløbssang. Fuldstændig rigtigt. Det er nemlig rigtigt. Næste spørgsmål, det er 7 sekunder. Fortæl mig, hvad det er for en sang, og hvad det er for et album. Kom her. Det var ikke meget.
Nej, det var 7 sekunder. Oh. Pas. Du får 10 sekunder til at tænke dig rigtig grundigt om i, ellers så åbner vi telefonerne på 70 3 gange 20, og ved du, jeg kan da afsløre, at han nød faktisk at synge titlen der i den lille kort bid på 7 sekunder. Marie. Der gik tiden der lidt, Søren. Så vi må ønske hinanden en rigtig god søndag, og så åbner vi telefonerne på 70 3 gange 20. Så siger vi hej til Anne, som vi er med på linjen. Hej, Anne. Hej. Velkommen til. Mange tak. Har du et bud på sangens titel og albumet? Ja. Det er Marie Laveau fra Seal the Deal and Let's Boogie. Ja, det er... Nå, Anne, det bliver lidt sværere, så skal vi jo ned på 6 sekunder nu. Lidt godt efter. Yeah. Fortæl mig, hvad det er for en sang, og hvad for et album, den er fra. Ja. Det er Lola Montez fra Outlaw Gentlemen and Shade Ladies. Ja, det er. Det er fuldstændig rigtigt. Og det fine ved det nummer, Anne, det er jo, at han synger også lige Lola Montez, det er starten af nummeret, ikke? Ja. Så der er lidt hjælp at hente. Vi tager den næste, det er 5 sekunder. Og klar? Ja. Ja, Anne, det er her, du skal på banen. Ja. Ja. Og den forsvandt det. Skal vi lige tage lydbiden en gang til, og så bagefter, så starter jeg 10 sekunder, som du har til at tænke dig om i. Ellers så åbner vi telefonerne på 70 3 gange 20. Og 10 sekunder her. Ej, det var 10 sekunder, jeg skulle starte. Kom her. Er det Heaven or Hell fra Beyond Hell Above Heaven? Albumet er rigtigt. Sangens titel er ikke rigtigt. Okay. Anne, så skal jeg alligevel trykke på den knap, som jeg kom til at trykke på ved et tilfælde lige før. Nå, vi åbner telefonen på 70 3 gange 20, og så lader vi en ny komme til. Kan du have en god søndag? Hej med dig. Hej. Hej Samuel. Hej. Nå, har du et bud på det? Det har jeg. Ja? Det er Fallen, og så er det det album, som hun sagde, Beyond Hell Above Heaven. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Samuel, dig og Volbeat, hvordan er det? Uha. Jeg er jo en ung gut på 19 år, og jeg er faktisk på arbejde lige nu. Men jeg har lige tid til det. Jeg har hørt utrolig meget Volbeat. Jeg har bare aldrig været til en koncert. De var på Nibe Festival et år, men der er noget, jeg ikke har fået billetter. De var simpelthen revet væk. Mm. Så sådan 2 billetter til Parken i København kunne være dejligt? Det ville være rimelig dejligt, ja. 26. august, og der er plads i kalenderen? Det kan der i hvert fald blive. Jeg har 4 spørgsmål tilbage. Og ja. Samuel, hvis du nejler dem, ja, så er det dig, der får billetterne. Hvis du svarer forkert, ja, så åbner vi telefonerne, ikke? Ja. Skal vi tage den næste på 4 sekunder? Lad os prøve det. Titel skal jeg bruge, og så også albumets navn. Åh, ja. Det kunne jeg ikke lide, den lyd, du sagde der. Nej, den har jeg fandme også hørt mange gange, den sang der. Ja. Men så fortæl mig lige, hvad det er for et nummer. 10 sekunder starter her. For satan.
Samuel, du skal tilbage til arbejdet. Ja, det må jeg hellere. Det er godt. Hej med dig. Det var i hvert fald ikke rigtigt. Vi siger velkommen til den næste. Hej, Nikolaj. Hej. Du skal lige skrue ind til din radio. Ja, jamen, jeg prøver. Ja, det er godt. Nå, skal vi tage lydbiden en gang til, så fortæller du mig lige, hvad det er for et nummer. Jamen, det kan vi godt, men jeg kan da sige det med det samme, hvis det er. Nej, lad os bare tage lydbiden. Nå, nå, okay, ja. Jo. Kan vi godt lide. Ja. Ja. Det er Lonesome Rider med Outlaws and Gentlemen. Ja, og vil du sige, hvem der er featuring på nummeret også? Ja, det er en pige, der hedder Sarah. Ja, det er helt rigtigt. Sarah Blackwood. Det er slet ikke nødvendigt, for at svare det rigtigt. Jeg var lidt i tvivl, om det var Greenwood eller Blackwood. Ja, det er cirka. Den er sort. Det er Blackwood. Det er den, der lyder sådan her, Jørgen. Even you. Ja, ja. Missing you. Det lyder meget rigtigt. Nå, Nicolaj, vi har haft mange igennem, som bare lige har kunne tage et enkelt spørgsmål, og så er faldet på den næste. Den vil vi jo gerne knække, den kurve, så giver du mig ikke også svaret på den næste? Titel på sangen og titel på albumet skal jeg bruge, ikke? 3 sekunders lydbid får du. Er du klar på det? Ja. Nej. Det må du ikke sige. Det må jeg ikke sige. Oh fuck. Og nu har jeg allerede glemt, hvordan den lyder igen. Ja, men prøv at høre. Du får den lige en gang til, og så bagefter, så starter jeg 10 sekunder. Kom her. Og 10 sekunder. Ja, jeg kan hele melodien i hovedet, men jeg må nok lige melde pas der. Du får sådan en med på vej, Nicolaj, så ønsker jeg dig en rigtig god weekend. Hej, lige med dig. Hej med dig. Hej. Hej, Ole. Hej. Nå, har du et bud på det? Nej, jeg prøver virkelig hærdigt, og jeg kan også ende med det ene ordet. Ja, men så lad os lige tage lydbiden, så får du lige 10 sekunder, der kommer her. Og 10 sekunder. Ja, det er jo ikke det nyeste album. Åh, det er det næsten nyeste. Synes jeg, fordi den ligger jo i bilen og kører, hver gang der kommer et nyt album. Men Ole, tiden er gået. Så hvor veje må skilles her. Ja, det er der ikke noget at være. Og så må du have en rigtig god søndag alligevel. Jo, tak lige meget. Det er godt, hej med dig. Nå, det er en quiz, der åbenbart volder lidt større problemer, end vi umiddelbart regnede med. Hej Oliver. Sad Man's Tongue vil jeg gætte på, men jeg ved ikke, hvilket album det er fra. Du siger Sad Man's Tongue. Og ved du hvad, jeg kan sige til dig, at titlen er fuldstændig rigtigt. Og nu får du lige lydbiden en gang til, så kan du gætte på et album lige efter lydbiden, ikke? Jo. Kommer her. Sad Man's Tongue er fuldstændig rigtigt. Det er en hyldest til Johnny Cash. Hvad for et album er den fra? 10 sekunder til at svare i. Får du her. Jeg gætter Shady Ladies and Outlaw Gentlemen's. Du sagde allerede selv, nå, Oliver. Ja, det var sgu ikke rigtigt. Nej, det var det fra Rock the Rebel, ikke? Det skal jeg ikke afsløre, for vi tager den næste lytter igennem, ikke? En god dag. Ja, lige over. Hej med dig. Hej, Morten. Hej. Nå, kan du hjælpe os her? Sad Man's Tongue. Ja, Sad Man's Tongue, det er fra Rock the Rebel. Yes, det er fuldstændig rigtigt. Og lyder sådan her. Sad Man's Tongue. Og man kan godt høre det. Ja, det kan man sige. Det er en hyldest til den flotte mand, Johnny Cash. Ja, det er rigtig godt. Ja, Morten, hvor har vi dig hen i landet? I Svendborg. I Svendborg. Ja. Nu skal du høre, der er 2 lydbider tilbage på henholdsvis 2 og 1 sekund, ikke? Ja, det er de svære. Det er som regel de sværeste, men det er også dem, som giver dig 2 billetter til Volbeat i Parken den 26. august. Ja, det vil ikke være dårligt. Næh, vel, så skal vi ikke tage den næste på 2 sekunder. Jo, lad os prøve. Giv mig albumets titel, og fortæl mig, hvad sangen hedder. Du får 2 sekunder lige her. Oh,
Ja. Det er en god start. Ja. Den er fra den der Beyond Hell, mener jeg. Du får lige lydbiden og 10 sekunder til at tænke dig rigtig grundigt om, inden lydbiden starter her. Og 10 sekunders betænkningstid. Ja, jeg mener, det er Evelyn fra Beyond Hell. Du svarer Evelyn fra Beyond Hell? Ja. Morten? Ja? Det var ikke rigtigt. Nej, jo. Vi spiller bolden videre til Mette, som vi er med på linjen. Hej, Mette. Hej. Nå, har du et bud på det? Ikke lige umiddelbart. Jeg vil godt høre den igen. Du, en gang til, undskyld. Jeg vil gerne høre den igen. Ja, men du skal da få 2 sekunder, og så tager vi også bagefter lige 10 sekunders betænkningstid, hvor du lige kan tænke dig rigtig grundigt om i at give et bud på svaret. Ikke? Lydbiden kommer her. Ja. Og 10 sekunder starter lige her. Åh, ja. Ja, det er... Nej, jeg ved det. Ja, pas. Jeg ved det simpelthen ikke. Mette, jeg håber, jeg at du... Jeg kunne alle de andre, der har været indtil nu. Ja, selvfølgelig. Jamen, sådan er det altid. Det er også nogle gange det der med, når man lige kommer igennem, så bliver det lige pludselig meget sværere. Men jeg håber, du på anden... Den kunne jeg ikke lige huske. Eller den ved jeg ikke lige, hvad for en. Jeg håber, du på anden vis kommer ind til koncerten i Parken i København, og så må du have en rigtig dejlig søndag. Ja, tak lige måde. Hej, Thomas. Hej. Har du et bud? Ja, det er... Hvad hedder det? I Only Wanna Be With You fra hvad hedder den første album, der hedder The String. Nu skal du høre. Thomas, titlen er fuldstændig rigtigt. Jeg giver dig lige de 2 sekunder, og så giver du mig lige albumet, ikke? Jo. Jeg skal bruge den titlen på albumet. Ja. Det er de 2 sekunder. Og 10 sekunder. Hvad hedder albumet? Ja, jeg kan ikke huske albumet. Ja, du er godt i gang. Du er godt i gang. The String, The Lead, and... Der mangler lige et par ord der i titlen. Ja. Thomas, det var en fornøjelse at quiz med dig. Kan du have en god søndag? Ja, tak. Hej, Stefan. Hej. Nå, hvad hedder det album? Det er The Strings, The Sound. Yes. Stefan, det her kan være de 2 nemmeste billetter, som bliver givet væk i musikquizzen, fordi der er kun 1 sekund tilbage. Jeg er godt nok meget spændt, fordi det er... Så ved jeg det. Alle små spørgsmål. Prøv at høre, du får 1 sekund af en sang, ikke? Yes. Og hvis du ikke nejler den, så lukker vi telefonerne her. Ja. Så du er den sidste, der får chancen for at vinde de her billetter til Volbeat. Jeg kan mærke presset, skal jeg. Ja, er du klar på det? Et lille bitte sekund. Giv mig det, så har du 2 billetter til Volbeat i Parken den 26. august. Kom her. Åh, shit, man. Det er for en af de nye. Stefan, du får lydbiden en gang til, og så får du 10 sekunder bagefter. Lydbiden kommer her. Og 10 sekunder. Ah, men... Ej, hvor er det lavet. Stefan, der løber tiden ud der. Ja, og når du siger svaret, så kan jeg det. ja, men selvfølgelig. Det der, den har du ikke gjort før, nej, ja, tiden er gået. Det er... det er det her nummer. Ja, selvfølgelig. For evigt featuring Johan Olsen fra Seal the Deal and Let's Boogie. Ja. Stefan, du blev heller ikke vinderen af quizzen, men kan du have en god søndag? Jeg har 2 børn i bilen, der skruller med på den der. Jeg ved ikke, hvor mange gange. Ja. Men prøv at... Du må have en rigtig dejlig søndag alligevel, og jeg håber, du får at komme ind og se dem under alle omstændigheder. Ja, tak. Hej med dig. Hej.